til musical ugen på Majas skole. Det her det er dag 1, og nu vil vi lige gå rundt og se, hvad folk de laver. Herinde der er de i gang med at lave nogle kostymer, som de skal have på til musicalen. Fundet ud af, at jeg både skal spille fuld, og jeg skal spille en zombie, og jeg skal spille en stuepige på en gang. Og vi skal ind og ødelægge det hele. Vi står for mad og service, og det er vigtigt, at kunden, at min gæsten, at de får en god service. Så vi skal have noget andet. I wanna testify, screaming the holy light. You bring me back to life, and it's all in the name of love. I wanna testify.